Det er jo noget råd. Så kom dagen, hvor jeg nu i min lille biks simpelthen har fået samlet mig så meget udstyr, at jeg har vokset ud af det skab, der er der. Prøv nu at se her. Altså, jeg er lige kommet hjem for shoot. Det er jo et stort kaos. Så jeg har besluttet mig for at lave mit helt eget skab, der opfylder lige præcis de krav og formål, jeg har til opbevaring af mit udstyr. Det er ikke så let, fordi det er ikke sådan en hyldevare, der findes hverken i IKEA eller i Jysk eller i de der forskellige virksomheder, der nu sælger skabsløsninger. Så jeg har lavet sådan en pick and choose lille løsning. Så det vil sige, der er køkkenskabe fra IKEA, der er skabslåger, som jeg selv skal lave, der er håndtag, der er kroge, der er ikke det byggemarked, tror jeg ikke har været i for at finde en eller anden lille dims, der kan hjælpe mig til at samle det her puslespil, som altså bliver til et skab lige om lidt, hvor alt mit udstyr har sin helt egen faste plads, som er let og tilgængelig for mig. Jeg glæder mig vildt meget. Følg med og se, hvad der sker. På skabsprojektet er, at der er blevet knoklet som fuldstændig sindssygt vanvittigt i weekenden. Det gik lidt frem, det gik lidt tilbage, det gik lidt sidelæns. Det går jo aldrig rigtigt, som man tror, det gør, selvom man har tænkt og tegnet og fortalt. Og status er, at i går drog den eneste uddannede håndværker hjem, og så var vi overladt til os selv. Jeg kunne simpelthen ikke rigtig se, hvad der var op og ned, eller hvordan det skulle blive færdigt med den intention og de tanker, jeg havde for projektet her. I dag har været en ny dag, og der er fremdrift, og der er optimisme, og der er lavet en plan for de sidste par ting, der skal laves i morgen. Og nu sagde jeg lige sidste par ting, og mens jeg sagde det, så vidste jeg jo godt, at det var løgn, fordi det der med sidste par ting, det er jo altid meget mere end det. Men det begynder virkelig meget at ligne noget på det, jeg ser derovre, var. Altså, det bliver godt.